Ja, det står til, som er tilbage med episode 2 af min nye serie Suit. Let's play Suit Tycoon 2 i episode 2. Ja. Det her bliver nok Det bliver nok... Det kommer nok til at tage lidt lang tid, før vi bliver færdige med min park, fordi... Ja... Vi nåede ikke så meget sidste gang, og jeg brugte 14, næsten 15 minutter på at filme alt det, jeg skulle. Så det arbejder på. Og her har vi vores krokodiller. Og hvad hedder det? Jeg tror faktisk bare, vi laver den dyr lige om lidt. Lad os se. Hvad synes I, der kunne vække opmærksomhed? Men jeg har i hvert fald et dyr, som jeg synes er meget godt. Sådan nogle ulve her, dem synes jeg. Jeg ved ikke, hvorfor en jeg vil tage. Jeg tager bare den her. Afrikansk vildhund. Oversat lige til dansk. Lad os lige lave sådan en passende bur på en passende størrelse. Lige 2 sekunder. Okay. Det var bare lige noget. Det må jeg undskylde. Så skal vi have stillet indgangen. Og jeg tror aldrig, jeg har prøvet at have sådan nogle her dyr før. Okay. Så de her dyr lever på en savanne. Nogle dyr, de kan godt lide bakker. Andre dyr kan ikke. Det finder man sådan set lidt selv ud af om på tiden. Hvad kan vi finde på, hvis vi giver? Måske sådan en her og sådan en her. Ej, ikke sådan en. Så skal de også have nogle huler. Det skulle krokodillerne jo ikke, så. Den stiller man bare i et passende antal, så de kan være der. Jeg kan bedst lide dine mest naturlige huler. Så. Så skal vi stille nogle træer. Nogle gange, hvis du har Ultimate Collection, eller Suit Tycoon 2 Ultimate Collection, ligesom mig, så kan det nogle gange være lidt irriterende, hvis nu nogle gange så er det irriterende, hvis man holder Tyrannosaurus Rex eller sådan nogle dinosaurer der. Fordi de kan ikke tåle at være for mange sammen, så æder de bare hinanden. Det er jo ikke sjovt. Man skulle helst ikke have sådan dyr til at æde hinanden. Det skal man også beslå, når de... at de ikke skadede hinanden. Så bare sæt en han og en hund, hvis det skulle være sådan, at I havde det. Det er godt. Det er bare. Og så glemte jeg at sætte noget lavt vand, det kan. Nå, så forsvandt de to. Øv. Her. Sådan. Så kan vi også... nogle flere sten. Sådan. Og så er vi faktisk klar til at sætte vores dyr. Jeg sætter lige 2 hanner og 2 hunder. Sådan. Jeg synes faktisk, de har en ret flot farve. Men altså...
Jeg vil også vise jer på et tidspunkt rundt i en af mine andre sofaer, så I kan se, hvor flot ens sofa faktisk kan blive. Jeg vil ikke sige, at vores er vildt pæn endnu. Ja. Jeg tror ikke, jeg starter flere, eller begynder på flere serier mere end dem her. Sådan lige. Og grunden til, at de går sådan her, fordi så har vi plads til noget her i midten. Og så vil jeg også på et tidspunkt vise jer, hvordan man finder fossiler, så man kan få så man kan bygge dem om til dinosaurer, så man kan få dinosaurer. Sådan. Så skal vi vise jer noget. Vi skal have nogle pengeautomater. Og så skal vi have et laboratorium, hvor vi så lige har plads til det. Nå. Upsie. Der er sådan en bog med et spørgsmålstegn dernede, som man kan klikke på. Og flytte jer nu, dumme mennesker. Nej, sådan. Nu er vi selv vores laboratorium, og så begynder der lige om lidt at komme noget, som jeg lige kan vise jer lige om lidt. Hvad kan vi mere sætte? Hvor er de der springvand henne? Jeg leder efter. Hallo? Jeg tror måske, de er herinde. Ja. Nå, det var ikke den. Jo. Det var eksempel også flot. Så vil jeg stille nogle flere bænke. Eller jeg tror, jeg stiller sådan en ting her. Nu kan børn godt lide at lege på. Jamen skal det også være. Vi skal også altid huske at sætte bænke. Fordi det er altså også noget, gæsterne godt kan lide, fordi ellers så bliver de bare helt vilde, fordi du ikke har sat nogle bænk, så bliver de mega sure at gå ud af parken. Okay, nu skal vi se noget. Du kan skifte til camera mode ved at trykke på C. Eller ved at trykke på noget ved kanten. På. Sådan her. Sådan. Der går du forholdsvis langsommere end med normal mode. Men hvis du holder shift inden, stadig går du hurtigere. Og du tager billeder på mellemrum. Så kan man jo selv lige bestemme, hvad for nogle billeder man tager, man vil tage. Og du kan zoome ind og ud på den der rulle noget. Lad os slippe. For eksempel det her. Så kom der for eksempel et billede. Og dem kan du selvfølgelig tage flere af, alt efter hvor mange du vil have. Det var bare lige det, jeg vil vise jer. Sådan. Hvis I ser det oppe i hjørnet, så venstre hjørne, så kan I se, at vores park lige har fået en stjerne i stedet for en halv stjerne. Det er jo godt. Det er noget godt, ja. Tror måske faktisk, vi lige sætter nogle flere dyrepasser. Sådan. Så vil jeg lige give kortet. Det her er vores solens videre. Hvad hedder det? De her bakker rundt omkring dem og vand, dem skal jeg nok slette. Ej mand, hvorfor er du sur? Nå, jeg ved ikke, hvad der skete der. Godt. Skal vi lige. Okay.
Jeg tror, vi laver et til dyr. Det kan vi lige godt nå. Hvis vi kan nå det. Okay, vi satser den her gang. Jeg er ikke sikker, men jeg satser. Hvorfor et dyr? Et, der ikke skal bruge særlig meget plads, og et lille dyr. Hvad kan jeg måtte vælge? Hvorfor skal jeg godt nok mærke det dyr? Hvor var den? Der. Den her. Og det kan godt være, at den ser lille ud, men det, der står, i hvert fald her, spiser kød. Ja. Spiser kød. Ja. Lad os bare lave sådan en lille bur her. Jeg ved, hvad de siger til det. Ellers skal vi jo bare udbygge deres bur. Så. Sådan her. Så. Hvad har det for noget legetøj? På et tidspunkt skal vi også have æber, de er nemlig sjove. Så. Der skal vi have noget med. Og den her kan jeg også give dem, og den her. Sådan noget. Kom nu. Og sidste ting, den her. Sådan. Så skal jeg sætte dem. Sådan. Jeg tror, jeg var alt vi nåede for denne gang. Ja. Hej.